Nå, okay. Og du laver en fejltest, så gør du mig arbejdsløs. Så den der. Makke bakke. Eller så ser vi ned på cykelturen. Oh my god. Karl, han kan lyde som ham. Ja, det er for ulækkert. Bare sådan, jeg er fedt. Det har jeg gjort nogle gange nu. Det har jeg også gjort. Nu står jeg jo fast! Christine! Jeg overlevede! Hallo? Mine strømper, de er så både. Hjælp mig! Allah! Qu'est-ce que je dois? Regarde ce note! Hvad skete der med par nummer 7 i dag? Den kvindelige del af den. Sprang i dæk. Sprang et dæk. Hvordan gik det? Hvad skete der? Kan du ikke prøve at komme nærmere ind på det? Hjulet det slængede, og så tog jeg ryg på cyklen, og så sprang dækket som en atombombe. Hvordan gik det? Kom du ud og cykle igen efter? Ja, for jeg fik en ny cykel en halv time efter. Var den bedre så? Ja, den var faktisk 20 gange bedre. Fandt I ud af, hvad der var galt med dækket? Ja, fordi der var sådan en dims, der havde kørt på dækket, som havde rykket dækket. Men nu er det jo det, vi snakker om par nummer 7. Hvem er så den anden part i par nummer 7? Det er Erik. Det er Erik? Okay. Og ham har jeg hørt, det gik heller ikke så godt for ham i dag. Nej. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad der skete der? Det var hans gear og hans kæde. Gear og kæde? Det vil sige, par nummer 7, det er ikke gået så godt i dag. Nej. Hvordan føler du med det? Det ved jeg ikke. Det vil meget godt.